Ja, godmorgen på dag nummer 33 her. Tror jeg, ja, det er dag 33. Det har jo taget lang tid at gå de her mange kilometer. Det er nok fordi vi har gået sammen med den her gruppe her, hvor vi ligesom prøvede at afpasse alle folks tempo. Men det er jo vigtigt at vide, at Camino ikke er et race, det har jeg sagt mange gange. Men i hvert fald i dag er en vanvittig spændende dag. Det er i dag, hvor jeg skal gå ind. Lige nu går jeg sammen med nogle Steve og Kapt. Om lidt så kommer Andreas også. Og så skal vi lige stille taske ind til Avenida Santiago here, but we have seen about a million Avenidas to Santiago. But The arrow is there. what do you see? CPE Community See a sign? An Yeah, arrow. but this goes to the albergue where we came from. No, it's an arrow. I know, but isn't the And Casa de... pussy pilgrims are there. Doesn't it say Pension Mariable here? That's where it comes from. See Oh, we the got pussy arrow. pilgrims in front of us also. Oh, turn it off.